sur, eller hvordan er det? Om jeg er doven? Ja. Ej, det er jeg sgu ikke. Tænk over, hvordan du kommer gående ind. Det var rædselsfuldt. Men I får et nej. Jeg har aldrig set en mand ligesom Thomas Darkman. Han må kunne magi, men har superkræfter. Han er den danske Batman. Skal du til fest, så er han klar. Men hakke-dakke dyt bot guitar sang. Hvis du er twist, så plan til ham. Han er kop, men hakke-dakke dyt bot. Fedt, mand. Sådan.